alle sammen. Ja, hej, jeg hedder... vi starter lige med, vi laver. Altså, okay, ja, du er Bang, og jeg er Holst. Det var også det, du skulle sige. Undskyld, jeg afbrød. Vi er lidt trætte, det er fordi, at det er vores 6. forsøg, mens vi prøver at lave det her, fordi det andet webcam, det er hakket. Og så kommer vi til at slette det, vi lavede konstant. Og det var bare... Det gik skidt. Så nu prøver vi det, at vi krydser fingre, og hvis det ikke går, så... Det er lille smule irriteret. Siger du ikke. Nej, men det vi kommer til at lave her, det er, at vi lægger det her på YouTube. Eller det har vi selv gjort, fordi ellers kunne vi ikke sige det. Men! Så kommer vi til at kunne snakke om livets forlurelige og ting og sager som sex og kærlighed og sådan noget. Og det her, I kommer ind i billedet nemlig. Fordi vi kan jo ikke snakke om noget, hvis ikke der er folk, der har spurgt om sådan ting. Nej, det kunne vi godt, men det vil blive sådan lidt... Mærkeligt. Så det vi kommer til at gøre her, det er, at vi er her, og vi kommer til at svare personligt, hvis I skriver en message til os. I kan også godt skrive en comment, hvis det er det, jeg vil det. Men hvis I skriver en message, så er det en af os, der skriver. Hvis I skriver selvfølgelig specifikt, jeg vil gerne Holst svare på mine spørgsmål, så er det selvfølgelig mig, der svarer specifikt, og så får Bang kan lov til at skrive. Medmindre du skriver, Bang skal svare, så fucker jeg så ikke. Men så kan vi sådan, ligesom svare på de her ting. Og så lægger vi det folk oftest har spurgt om op i vores næste video. Ja. Og så kan andre folk jo komme med kommentarer til det, og være glade og sige deres mening. For det er altid godt. Det er altid fantastisk. Ja. Så skulle vi måske lige præsentere os selv, så I kan finde ud af, hvis vi spørger en af noget specielt, fordi så, ja. Anyways, hvem starter? Jeg starter? Du må gerne starte. Jeg starter alle de andre gange. Ja, jeg starter. Mit navn er Andrea Bang Christensen. Og Bang er jo så mit mellemnavn, kan I se, og så derfor. Ja, normalt ikke også, så kommer folk, og så kommer de med sådan nogle efternavn her, ikke også? Nej. Vi vil tænke uden for den fucking lille boks, ikke? Og så bruger vi vores mellemnavn. Fordi så kreative er vi. Anyways, og jeg er 15 i halvt, og nogle dage. Hader tal. Og kan så... Nu dufter mine skuldre godt. Anyways. Dyr. Anyways, og jeg bor på Frederiksberg. Det er mit værelse, vi sidder inde nu. I kan se min super fede opslagstavle og... Hvis I kigger lidt op, ikke, så vil I se en plakat. Ja, det skal lige siges, det er fordi vi... Jeg tror, vi har noget med dyr. Jeg ved ikke hvad. Ved du hvad, det kan vi komme tilbage til senere. Det siger vi senere. Det kommer til. Jeg har en fast kæreste, som hedder Oliver, som jeg har været sammen med i 7 måneder og 2 dage. Meget fantastisk. Og før det, så var de rigtig gode venner. Ja. Nu er de kærester, og vi er glade for de kærester. Ja. Selvom de nogle gange glemmer os lidt. Nej, jeg er ikke færdig. Fordi jeg tænkte noget, at vi måske lige kunne sige, hvis at de ville spørge om et eller andet, så kunne det være, at det var noget bestemt, de skulle henvende sig til. Altså det der med, hvis det er sex, så er det sgu nok dig, fordi det er du lidt bedre til. Og hvis det er kærlighed, så er det kærlighed. I hvert fald humor. Jeg ved ikke, hvorfor I skulle spørge om humor, men det er det, jeg er bedst til, tror jeg. Det kan også godt være. Jeg er også rigtig god til det der med kærlighed. Jeg er rigtig god til at se det fra forskellige sider og sådan nogle ting. Men sex, det er jeg selvfølgelig lettest til, fordi jeg kan alt det der tekniske. Jeg ved for eksempel alt muligt om graviditet. Det er snart blevet rigtig træt af at skrive til folk og forklare alt det der. Lille ting, hint. Hvis du ikke bruger kondom, ja, så kan pigen godt blive gravid. Selvom du stopper i Roskilde. Og stopper i Roskilde, det er, hvis du ikke kommer ind i den. Fordi at... det er fordi, der kommer sådan noget sperm ud af pikken. Før, når den bliver stiv, ikke også? Så ja, det er klart dog. Hvad så? Det er teknisk. Og så kommer der det her ud af pikken, ikke? Hvilket så gør, at der er sæd i det. Altså, det er ikke lige så effektivt som rigtig sæd. Men man kan blive gravid af det, hvis man er uheldig. Hvis man er uheldig og virkelig, virkelig fuldt godt. Der er andre, som er heldige og ikke er det. Eller måske. Heldig. Anyways, men introducer dig selv. Ja, det skulle jeg lige til. Tænker tanker. Men altså, jeg hedder Katarina Holst Ryberg, og jeg har jo mit mellemnavn Holst her. Jeg er 15 og bliver snart 16.
Jeg mistede min mødom, da jeg var 13 år. Og har været i seng med 9 fyre. Ja, I synes måske, jeg er billig. Men 4 af dem har været kærester. 3 af dem, for jeg kun har 3 kærester i alle seng. Det er også lige meget. Anyways, så har jeg så styr på det der med sex, og det synes jeg er billigt. Okay. Og ja. Altså det vi så gør her, det er, at vi svarer på jeres spørgsmål, og så vil vi stoppe den her intro. Og så vil vi stoppe den her intro, fordi ellers kommer den til at tage for lang tid, så der er ikke nogen, der gider på den. Så derfor stopper vi den nu, fordi jeg også vil være træt, og jeg skal have noget. Jeg skal ryge. Hey, og hvis I også har spørgsmål til et eller andet med ryge, så er jeg også der, fordi jeg ryger selv. Hej.